Vi lever i et samfund fuld af fordomme om ting, vi ikke kender og forstår. Et samfund, hvor medierne har så stor påvirkning på os og vores holdninger, at vi nærmest ikke kan danne en selvstændig mening. Og med alt det, der foregår lige nu, terror- og flygtningekrisen for eksempel, er det svært at finde rundt i, hvad der er reelt fare og hvad der blot er en fordom. Har en muslim de samme rettigheder som en dansker? Og hvordan kan vi gøre Danmark mere ligestillet? Det vil vi finde ud af. Mit navn er Oscar, Mit navn er Elisabeth. og vi vil finde ud af, hvilke holdninger der er til muslimer i det danske samfund. Vi vil tage ud på 2 missioner i håb om at blive klogere på vores emne. Til sidst vil vi mødes til en fælles konklusion. Nu vil jeg tage ud i samfundet for at finde ud af, hvad fordom er og hvilke konsekvenser der følger. Jeg vil også finde ud af, hvordan fordom bliver skabt og hvem der er med til at skabe dem. Følg med. Nu vil jeg tage ud og finde ud af, hvilke holdninger danskere har til muslimer. Og hvordan vi måske kan forhindre nogle af de her fordomme, som danskere også har til muslimer. Kom med. Rigtig mange fordomme og holdninger om muslimer. Og det er faktisk sådan, at i snit synes hver anden dansker, at der er for mange muslimer i Danmark. Det er sådan nu, at hvis man for eksempel går på gaden, og man ser en mellemøstlig mand med stort sort skæg og taske, så tænker man automatisk på terrorskyderi. Det er også forkert, men det ligger ligesom bare i ens underbevidsthed, fordi at medierne har været så meget med til at blæse tingene op, så det lyder næsten som om alle muslimer er terrorister. Nu vil jeg sende vores reporter Hugo ud for at interviewe unge og ældre for at finde ud af deres mening om muslimer. Er der fordomme om muslimer, som ikke passer? Ja, så generelt så tror jeg, at der er en del fordomme, som ikke passer. Det er jo ikke alle, der er så, kan man sige, fundamentalistiske og ekstreme, som mange har fordomme om, at alle muslimer er. Det kan godt være. Altså, der er jo mange folk, der forbinder det med terrorisme. Ja, det er der. Der er mange. Sikkert. Det passer jo ikke, at alle muslimer laver terrorangreb. Det er meget svært at svare på, fordi vi har nogle fordomme om muslimer, men har muslimerne også nogle fordomme om os. Men sådan er det jo bare. Det er 2 forskellige ting, der skal lære at mødes. Hvad mener du, der er skyld i, at vi laver fordomme? Jeg tror, at meget det er medierne, Ja. som fremstiller de her meget radikaliserede muslimer. Jeg tror også, at sådan der bare mund til mund bliver det meget, meget værre, ikke? Det aner jeg ikke. Det er fastholdelse af nogle gamle principper, som man måske godt kunne give afkald på, fordi tiderne ændrer sig jo, og derfor ændrer vores syn på forskellige opfattelser af tilværelsen jo også. Det er, at der kommer terrorangreb, og ISIS de siger, at de gør det for muslimerne. Blandt andet nogle af vores toppolitikere, altså statsministeren og Pia Kjærsgaard og Thulesen Dahl og nogle stykker til. Der er folk, som synes, de ikke selv har helt nok penge at gøre med eller nok arbejde. De skal finde nogen at være efter, som måske vil tage deres arbejde. Men hvad betyder fordom egentlig? Ordet fordom betyder at dømme på forhånd. Det kan fx være, at man er uvidende over for en person eller en kultur, og dømmer sig på baggrund af, hvad man hører og ser. Konsekvenserne af fordomme kan både være positive og negative. De negative fordomme kan føre til diskrimination og forskelsbehandling, men kan dog godt gå hen og redde os i visse situationer. Men fordom betyder ikke kun diskrimination og slemme ting. Det kan lige så godt være en uskyldig forventning til en person eller flere. Der er rigtig mange fordomme og holdninger om muslimer. Men lad os lige tage et kig på, hvad religionen egentlig går ud på. Derfor er vi taget ud til en ghetto på Nørrebro for at interviewe en kristen, der er konverteret til islam. Hvad handler islam om? Islam er jo en måde at leve sit liv på. En del af det er så religion, men resten det er jo den måde, man lever på, altså hvad man spiser, hvad man ikke spiser, hvordan man handler, hvordan man indretter sig socialt. Derfor er islam i virkeligheden mere end en religion. Det er sådan en hel måde at leve sit liv på. Hvad tror du, der skaber fordomme? Er det terror? Det er jo folks tendens til at generalisere, der skaber fordomme. Fordi i det øjeblik, det sker, jamen, så er det jo en eller flere personer, der begår den her handling. Det er jo ikke en religion. Islam begår jo ikke noget. Der er jo ikke en masse andre, der er skyldige sammen med dem, fordi man hedder det samme, eller deler
religion med det. Hvem er skyld i, at fordomme bliver generaliserende? Hvis der er en mand, der hedder Jensen, der begår en forbrydelse, så er det jo ikke alle Jensener, der er skyldige. Det er den ene person, der er skyldig, og det må man også fastholde her. Men medierne er med til at generalisere, mange debattører er med til, og meningsdannere er med til at generalisere. Det var et rigtig spændende interview, vi fik med Abdul. Nu vil vi tage tilbage og interviewe folk med vores nye viden. Hvor stor påvirkning tror du medierne har? Altså en vis indflydelse har de selvfølgelig, men det er jo i lige så høj grad læserne eller lytterne selv, der skal tage stilling til, om det, der bliver givet udtryk for, er fordomme, eller om der måske er noget om snakken. Jeg tror, at medierne spiller en rigtig stor betydning. Altså, de spiller en rigtig stor rolle i det spørgsmål. Jeg tror, at de kan være med til at skabe sådan en yderligere polarisering mellem sådan etniske danskere, eller hvad skal man sige, og muslimer. Meget stor indflydelse. Det er jo det når ud til hele befolkningen, og alle ser jo nyhederne og sådan noget der, ikke? Så jeg tror helt sikkert, at det har mega stor indflydelse. Jeg synes bestemt ikke, at man bør bære tørklæde i det danske samfund. Enhver, der har studeret muhammedanismen, ved, at de kun er her for at indsmire sig, indtil de er stærke nok til at henrette os. Typisk er det muslimske lande, så har man bare svært ved at finde sig til rette i Danmark. Man arbejder ikke, man gifter sig med en fra hjemlandet, og man deltager ikke i foreningslivet. Nu når vi har set alle de her ting, der kan være med til at skabe fordommene, vil vi selvfølgelig gerne vide, hvordan kan vi forhindre fordomme. Og der er ikke rigtig nogen måde, hvor vi kan forhindre det på. Fordi medierne og politikerne, som er meget med til at skabe de her fordomme, de kan jo ikke blive forhindret i at føre deres politik eller sende det, de gerne vil. Men som enkelte borger kan vi gøre noget for det. Man kan lade være med at tro blindt på alt, hvad der bliver sagt, fordi politikere og medierne kommer meget let til at generalisere. Så det er rigtig vigtigt at skabe sin egen holdning om for eksempel muslimer. Nu vil jeg sende min reporter Alfa ud for at interviewe politidame Marianne Blendebjerg for at få et større indblik i kriminalitet blandt muslimer. Hej, jeg hedder Alfa, og jeg står her på Politigården på Halmtorvet i dag for at interviewe en politidame, der hedder Marianne, i håbet om at blive klogere på kriminalitet blandt muslimer. Følg med. Der er fordom om, at mange muslimer laver ballade. Oplever du, at det forholder sig sådan? Altså uden at jeg sådan sidder med tallene, så er det desværre en realitet. Jeg tror, det er rigtig svært som ung at bo i en familie, hvor der er en kultur, et sprog, og så være ude i samfundet, hvor der er en anden kultur, et andet sprog. Medierne fremstiller muslimers kriminalitet meget mere end danskers. Har de ret i at gøre det? Jeg ved ikke, om I har hørt om det, der hedder social overdrivelse eller flertalsmisforståelse. Fordi det er jo netop det her med, at man nogle gange skal være lidt kritisk over, hvad man læser og hvad man hører i nyhederne. Fordi nyhederne har jo en tendens til, at det skal være, vi skal endelig gøre det så dramatisk som muligt. Altså, hvis man kigger på sådan, så har journalister og medierne jo en kæmpe magt. Hvad er den hyppigste årsag til, at muslimer anholdes? Det er rigtig meget attitude. Og det er jo også det, der gør mange danskere bange. Nogle teenagedrenge, de skal lige prøve kræfter og stå og slås lidt med hinanden og sådan noget. De slås ikke rigtigt, det er bare noget, de gør for sjov. Men så taler de måske grimt til politiet, eller har sådan lidt en truende adfærd. Hvad fandt du ud af? Jeg fandt ud af, hvad fordom betyder, og hvilke konsekvenser det kan have. Jeg fandt også ud af, da jeg var ude at interviewe en politidame med min reporter Alfa, at det kræver noget for alle parter, hvis vi alle skal være lige i samfundet. Under samtalen med politibetjenten blev jeg også klogere på, at alt det, man hører i nyhederne, ikke altid er rigtigt, at det tit er blevet generaliseret og blæst op. Nå, Asger, hvad har du så fundet ud af? Jo, jeg fandt faktisk ud af noget rigtig interessant. Jeg fandt ud af, at politikerne og medierne er rigtig, rigtig meget med til at skabe de her fordomme. Og der er ikke rigtig noget, sådan, vi kan gøre ved det. Det er mere op til den enkelte borger ligesom at skabe sin egen holdning og mene det, man sådan selv vil mene. Så fandt jeg også ud af, at i snit synes hver anden dansker, der er for mange muslimer i Danmark. Men så, da vi var ude og interviewe tilfældige danskere, så var der næsten ikke nogen, der havde noget at sige mod muslimer. Og det er jo lidt sjovt med. Altså, selvfølgelig er der ikke nogen, der vil se dårligt ud på tv, og det er jo forståeligt. Når vi har hørt, hvad hinanden har opnået, så er vi kommet frem til, at det kræver noget for begge parter, hvis der skal være plads til flere religioner i Danmark. Ja, og vi har også fundet ud af, at det nok er umuligt at komme helt af med fordomme, men at vi måske, de fordomme, der er, kan vi gøre mere konstruktive, og dem, som der er mange fordomme imod, kan vi måske give en chance, inden vi dømmer dem på forhånd. Tak for i dag.